Velkommen, Kåre Bak. Du er lige kommet forbi her på vores kontor, ja. fordi du har lige fået at vide, at du har vundet nationalprisen blandt Danmark og Island i Sony World Photography Award 2015. Og stort tillykke med det. Tak skal du have. Super fedt. Ja. Kåre, jeg, jeg er lidt nysgerrig. Det billede, du har taget og indsendt. Mm. Du har faktisk sendt tre billeder ja. ind, og det ene af dem har du vundet. Det er det, vi kan se lige nu. Ja. Det er jo et billede, som er taget. 10.000vis 10 af gange mm. af masser af mennesker. Ja. Hvad var det, der gjorde, at du valgte, at det var det billede, der skulle sendes ind? Jamen, det er fuldstændig korrekt. Det er nok den mest fotograferede bygning nede i, i Hamburg. Mm. Men det er også mit yndlingsbillede. Det er, hvis jeg skulle tage mine fem bedste billeder, nogensinde taget, så er det derimellem. Så derfor kan man sige, at jeg tog chancen. Ja. Fordi jeg synes, den, den dag aften, vi var dernede, Frank Sørensen og jeg, på vores tur, der, der spillede det hele bare. Så derfor skulle det have chancen. Men jeg var også overrasket selv over, at det lige var det, der så blev udvalgt af de tre, jeg har sendt ind. Ja, da, da jeg så det, så tænkte jeg, at det her det er simpelthen for komisk. Ikke at der er noget i vejen, men det er simpelthen for komisk. Du har vundet den nationale konkurrence for Danmark. Island skubber vi lidt til side, fordi der var alligevel ikke nogen med i top tre. For Danmark. Med et billede taget i Tyskland, som er taget tusindvis af gange før. Hvornår valgte du, at du skulle være med i konkurrencen? Jamen det valgte jeg kort tid efter det blev annonceret, og præcis hvor, hvor det blev annonceret, kan jeg ikke huske, men jeg har, jeg har haft øh, kigget på dem sidste år, hvor jeg også sendte et par billeder ind, mm -hmm. så det var naturligt for mig at, at, at deltage igen. Øh, og så sidder man og kigger sin portfolio igennem og siger, hvad, hvad er godt her? Hvad, hvad synes jeg øh, er godt? Og, og rigtigt nok, jamen det er fotograferet 10.000 vis af gange, ja. men øh, jeg ved jo ikke, hvem juraen er. Det kan jo være nogen i USA, som måske ikke har set det. Okay. Det er jo meget med meget lokalt siger, at her har vi alle sammen set det der billede. Ikke? Ja, jo. Men hvis det så er en amerikaner og en nordkoreaner, der sidder i jura så kan det være, at de siger, at det var pænt. Ja. Det vil sige, at billedet det havde du taget på forhånd. Ja. Du, du valgte ikke at sige, okay, der er en konkurrence her. En verdensomspændende mm. fotokonkurrence, verdens største? Nu skal jeg ud og tage stjernebilledet Nej. til denne. Nej. Du havde den i forvejen. Jeg så jeg den i forvejen så det i forvejen. var ind og ja. plade igennem Lightroom ja. og, alle lignende, ja. og så ja. og sige, ja. Det, vi, det, vi, det vi, vi vælger det. Ja. Okay. Da du så får at vide, at du har vundet. Mm. Hvad er det allerførste, du gør, udover at komme hen til os? Hvad er det første, du gjorde? Jamen det første, jeg gjorde, helt ærligt, det var at sige, hmm, den her mail, hvor er det lige, der står, at de vil have mit nummer? for det virker sådan lidt som en Uganda-mail. Yeah. <laughs> <laughs> så, så tænkte jeg, okay, hvad er det her? Og så, og så læste jeg den igennem, og tænkte fedt, jamen, øh, jamen hvordan og hvorledes? Og så, jeg, jeg tror, jeg læste den her mail igennem 10 gange, mm -hmm. øh, og, øh, og, jamen, jeg var så lidt, sådan, hvordan kan det her ske? Ja. For jeg har jo også set, hvor mange billeder, der var, der var sendt ind. Nu ved jeg ikke præcis, hvor mange der var fra Danmark. 173.000 ja. eller et eller andet. Ja. Fra Danmark ved vi jo ikke. Nej, men 173.000 i det hele var sådan, wow. Det her, mm -hmm. det er simpelthen, det, det er for syret. Ja, okay. Cool. Og det er jo super fedt, du har vundet. Jeg skal lige høre lidt omkring selve billedet. Ja. Jeg ved, at du skyder rigtig meget med Fuji. Mm. Det her billede, det er ikke taget med Fuji. Nej. Og det er heller ikke taget i Danmark. Nej. <laughs> hvad, hvad skyder du det med? Det er, er skudt med en Canon 5D Mark III. Ja. og så med min dengang trofaste 1740. Den er, okay. den er så den er den ja. ja. Den er skiftet til en 1635 i mellemtiden. Mm -hmm. Men 28. Øh, ja. Så øh, men, men men det er op og så selvfølgelig stativ for det er en, en 30 sekunders eksponering, hvis jeg ikke husker helt. Okay, 30 sekunder. Ja. Og så har du så været nede på blind uh, ISO 100 eller du været helt nede i ISO 50? Nej, ISO 100. ISO 100. Ja. Har du noget filter på? Nej. Nej, ikke noget filter okay. på. Overvejede om fordi der er så mange spejlinger, om der skulle have noget polfilter på, mm. men det det havde jeg ikke med, simpelthen. Ej, og det var jo så heller ikke nødvendigt. Kunne vi se. Jeg bruger det sjældent på natbilleder ja. i det hele taget. Ja. Okay. Er der mange er, er det tit at du tager den her type billeder? Ja. Jeg folk spørger mig, hvad fotograferer du? Og jeg siger, jeg fotograferer alt. Ja. Øh, men jeg vender altid tilbage til langtidseksponeringerne og til nattebillederne. Mm. Øh, så kan der være noget afstikker til noget motorsport eller øh, flyvemaskiner, eller en smule portrætter engang en gang imellem, mm. men jeg vender altid tilbage til det der med den lange eksponering. Fedt du har vundet et, øh, et kamera, men derudover så har du også vundet en tur til London. Ja. Jeg går ud fra at det glæder du der til. Den glæder jeg mig rigtig meget til. Ja. Det er det er det, det store højdepunkt, fordi mm. den der anerkendelse selvfølgelig man får lige nu og her, mm. men så også det at, at komme til London og komme over og møde alle de her øh, fotografer, øh, mm -hmm. både fra Norden, øh, men, men fra hele verden jo, der, der mødes derovre, og som jeg forstår det, så er det jo 500 mennesker, der nærmest bliver flået ind fra hele verden. Mm -hmm. øh, store, kendte amerikanske fotografer der også, der skal modtage priser. Øh, mm -hmm. Elliot Irvitt. Øh, og, øh, og, og de der tre dage derovre, hvor det bare alt drejer sig om fotografi, og det er mm -hmm. sådan, de yderste af, af fotos lige her i, i 2014-15, og, og så være en del af det. Ja. Det, er jo, det er jo altså så er den anden altså delen af det. Det er ikke det, det, her, det, det, er, det er. Det er helt vildt. Men jeg har jo været der før, ja. og det er en kæmpe oplevelse, kan jeg godt love dig. For mm. alle de fotografer, der kommer derover for første gang, de bliver kastet tilbage til mig. Hold det op. Ja. Det her det er altså bare kæmpe, kæmpe stort. Mm. Det kan godt være, at seerne derude det er ikke helt forstår, hvor stort det er, men skal vi så ikke lave en aftale, når nu vi kommer til London? Fordi vi rejser over sammen ja. sammen med Sony, ja. skal vi så ikke tage ind på det, der hedder Somerset House, hvor billederne er udstillet, mm. og så gå ind og finde dit billede jo. og vise det frem? Jo, det kunne være sjovt. Skal vi gøre det? Ja, det synes jeg er Fint. en aftale. Så har vi en aftale den 23. april ja. 2015 midt i London. Ja. Kort. tusind tak, fordi du ville tale lidt med os. Ja. Selv tak. TV blev præsenteret i samarbejde med Olympus.